Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen her til Smil TV. I dag har jeg fået besøg af en fra bandet Efterklang. Og det må give efterklang. Det må vi se. Ja. Men hvad spiller du i det her band? Jeg synger. Du synger? Ja, det gør jeg. Yes. Og hvad hedder du? Mit navn er Kasper. Kasper, okay. Men Kasper, hvad er der? Er I tit ude at spille? Vi spiller mange koncerter, ja. Lige nu er vi gået i gang med en stor turné, som vi skal spille her i løbet af foråret. Så vi skal spille sådan cirka 30-40 koncerter i løbet af de næste 2-3 måneder. Så det er ret meget. Men vi har altid spillet rigtig mange koncerter. Vi har eksisteret i mange år, 20 år eller sådan noget, den stil. Siden vi startede i 2000, og vi har spillet omkring lidt over 1000 koncerter, så vi har spillet mange koncerter. Men det her er den første koncert i aften på Vauxhall, på den her turné, som vi skal tage i gang med. Og nu tænker jeg bare, hvis der sidder nogen derude og vil gerne høre mere til jer Efterklang, hvor finder man jer så? Altså, hvis man bruger sådan noget Spotify eller YouTube eller sådan noget, så kan man prøve at søge på os derinde, så finder man det. Hvis man vil høre vores nye plade, så kan man søge efter den hedder Altid Sammen. Og det er den første plade, vi har lavet på dansk. Eller så kan man jo gå ind på vores hjemmeside, der hedder efterklang.net. Det kan I måske skrive ind. Nede under. Jeg ved ikke, hvor man skriver det hen. Men, kommer til at rulle henover. Okay. Nej, det gør det ikke. Men, det kunne være fedt. Ja, det kunne være vildt fedt. Men det kan I forestille jer. Og så, altså, der kan man lytte på det. Så hvis man søger, eller så kan man jo også gå ned, hvis man lytter til plader eller CD eller sådan noget. Så kan man faktisk så kan man også købe det i sådan nogle pladebutikker, hvis man er til det. Så der er mange muligheder. Jeg tænkte på, bliver du tit genkendt på gaden? Det sker for sjældent. Det sker ikke så ofte. Når det sker, så bliver jeg glad, men jeg kan stadig sagtens gå i fred. Efterklang er stadig et meget lille band, hvordan det går. Men en gang imellem, så kommer der nogen, som gerne vil sige tak, eller ved, ja, sådan lige sige hej. Det er jo vildt rart, men bestemt ikke på nogen sådan superstjerne Madonna-agtig måde, eller Justin Bieber-agtig måde, ja, meget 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 sådan stille og roligt, men det er fint, synes jeg. Det er sjovt at blive genkendt. Det er da meget fedt. Ja. Altså, ja. Det er da meget. Ja. Det kender du måske. Ja, det gør jeg faktisk, ja. Men det kan vi lige snakke om bagefter. Ja, præcis. Noget med X-Factor og mig og verdens største X-Factor-fan. Det snakker vi om bagefter. Helt klart. Men hvad er jeres næste job? Det er, så vi spiller i aften her i Aarhus på Vauxhall, og så i morgen så spiller vi i Göteborg, og så dagen efter på fredag så spiller vi i Stockholm, så spiller vi i Malmø, så spiller vi i Berlin, så spiller vi i Leipzig, og så kan jeg ikke lige huske, men forskellige steder i Tyskland. Så vi kommer til at ligesom turnere hele vejen rundt i Europa til Holland og Belgien og England og Frankrig. Schweiz, og så ender vi i Italien. Og så, når vi så er færdige med det, så tager vi til USA, og så spiller vi 8 koncerter derovre. Og så til sommer er der nogle festivaler og sådan lidt af hvert. Det vil sige, det er ret stort at så se det her interview om noget tid, fordi at så kan jeg sige, hvis I bliver store, og det gør I jo, så kan jeg sige, at jeg har interviewet dig, og du er stor og kendt, og måske på en niveau måske, med... Måske er det mig, der siger det om dig jo. Altså, det kan jo også godt være, at jeg står og siger og tænker... Du er sød. Jamen altså...
Men måske bliver du på niveau med Bieber. Det får vi se, ikke? Ja. Det kunne, vi får os... Altså, jeg ved ikke, om jeg altid synes, at jeg sådan... Jeg ved ikke, om jeg altid synes, eller sådan, når jeg ser Bieber, du ved, på sådan hjemmesider, eller små clips, eller på sådan nogle, i sådan nogle, du ved, hvor han har lavet alt muligt ballade, altså, hvor der er paparazzi-fotografer og sådan. Jeg ved ikke, om altid, om jeg sådan ligesom misunder hans liv, altså. Jeg tror, det må være meget sjovt sådan, og altså, det må være meget fedt at kunne gøre alt det, man har lyst til med sin musik. Det kunne jeg godt se mig gøre. Altså, man har lyst til at tage en helikopter og spille en koncert i en helikopter og så hvad hedder det, jeg ved ikke hvad man kunne gøre, altså alt hvad man kunne gøre på det der, eller hvad man kunne lave på et stadion med forskellige ting og sager med et show, ikke? Mm-hmm. Det må være fedt, men altså jeg kunne godt undvære alle de der helt hysteriske mennesker der sådan er omkring, så det kunne jeg måske godt sådan ligesom undgå det der Biebers liv, altså. Ja, ja. Så jeg har det faktisk okay, hvor jeg er henne i sådan, altså det er jo fedt at blive genkendt, og det er også meget fedt, hvis folk kan lide musikken, mm-hmm. men altså ikke, jeg vil ikke sådan give den form for frihed væk for alting, tror jeg. Ja. Okay. Vi om noget tid, der kan vi se, hvem der tænker, når vi ser det på YouTube, det her interview, så kan vi se om noget tid, hvem der tænker først af os to, ham interviewede jeg, eller blev jeg interviewet i dag, og præcis, han er stor i dag. Ja, det. Det får vi at se om noget tid. Måske er der ingen af os, der bliver stor. Måske vi bare begge to tænker, det, vi kørte bare videre med samme... Ja, det kan være. Ja. Eller også så skal vi ligesom bare gå for det, og så skal vi ligesom begge to blive virkelig store, og så laver vi et interview om 10 år, hvor vi begge to er virkelig store. Lad os aftale det. Skal vi gøre det? Ja. Ja. Og tak fordi du kom. Det var en fornøjelse. Og det var alt på Smil TV. Hej. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.